Lige inden vi starter, så vil jeg lige sige, at den her video den er betalt og præsenteret af Hasbro. Som I kan se, så er Nerve simpelthen sendt mig de her Nerf Blasters. Og på lige at overveje dem her. På lige at overveje, hvor drengerøv, hvor mega OP det her det er. Grunden til, at de har taget kontakt til mig, det er simpelthen fordi, at de er i gang med at lave en konkurrence, hvor man kan vinde de her blasters. Og så er der også en anden speciel ting med den her konkurrence. Fordi at hvis du deltager, så kan du nemlig vinde en video med mig, hvor vi laver en video, hvor vi dyster mod Nerfs, hvor vi blaster den ud af, jeg har det fedt. Måden du deltager på, det er at gå ned og klikke linket. Det står faktisk også dernede, men jeg siger det bare lige for en sikkerheds skyld. Det I skal gøre for at deltage i den her konkurrence, det er simpelthen at lave en lille 5 sekunders video. Og det skal have noget at gøre med Nerf. Jeg laver nemlig selv en video, som I kan se og ligesom få lidt inspiration til. Den kommer op på min Instagram om et par dage. Instagram nede i beskrivelsen også, eller lige her. Så skal I uploade den til nerfin5.com. Selvfølgelig med jeres forældres godkendelse. Fordi hvis I lige pludselig begynder at uploade videoer, og jeg lige har vundet en konkurrence, og jeg lige pludselig tager med i mine videoer, så bliver det lidt mærkeligt, hvis I ikke har fået forældretilladelse til det i hvert fald. Så husk det. I stedet for at Nerf bare sender mig de her blasters, så har jeg tænkt, Reuter, skal vi ikke lave en video sammen, hvor vi konkurrerer om, hvem der kan skyde flest targets ned med vores blasters? Reuter, han sagde ja. Kom op, Reuter. Så sagde jeg ja. Så sagde Reuter ja. Hvem skal have hvem? Altså, den her er jo lidt sejere. Ja, det er jo den vilde, det her. Og så er det jo den her. Den er også fed nok, men altså, størst er altid bedst. Eller er det det? Altså, du må gerne få den her. Vi kan også jo sten, saks, papir, hvem der skal have blast. Det kan vi jo. Sten, saks, papir, nu. Det var jo så dig, der vandt min saks der. Det tager jeg bare den her. Jamen, så tager du da bare den, Reuter. Så tager jeg bare den her. Men Reuter, ja. Nu har vi simpelthen vores blasters. Ja. Jeg er godt nok klar til at skyde nogle targets nu. Det er jeg. Er du ikke godt det? Skal vi ikke bare løbe? Det synes jeg. Lad os komme derud af. Okay. Go, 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 go. Nemt. Ja. Vi har en masse flasker stillet op. Jeg har set nogle amerikanske YouTubere gøre det her. Jeg tænker lidt, for at gøre det lidt spicy, så har vi tre runder, tre forskellige ting. Ramte jeg ikke? Nej. Røg der en ud? Yep. Du ramte stillet. Der ramte begyndet. Eller stenene. One shot, two kills. Okay, det var tre skud. Ja. Så synes jeg, at du skal tage med dine tre skud, se om du kan gøre det bedre over det. Det gør det godt. Prøve. And ready to fire. Jeg tror ikke på, at du kan. Jeg tror ikke på, at du kan slå noget. Tro om igen. Jamen så har jeg vundet første runde. Et okay. Point til mig. Trickshots. Du starter. Ja. Jeg giver dig lige plads. Ja, tak. Tak, Røgner. Okay, er du klar? Ja. The no look. The no look. Okay, er du klar? Igen. Lad den lige op. Okay. Åh! Det var faktisk... Det var sindssygt tæt på. Det var 360. Ja. Okay. Det var voldt tæt på, til gengæld. Altså. Men jeg fik desværre ikke nogen. Okay, Røgner, jeg giver lige plads. Jeg giver lige plads til the trickshot of the trickshots. Det er orden. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal lave. Okay, jeg har den der. Okay, okay. Der røg fire ud til gengæld. Jeg glemte, at man det var ikke tre. Det var ikke tre, du skød ud. Men jeg ramte en. Okay, jeg giver pointet. Røgter 1-1 til... Ja. Og begge. Ja. Jo. Nu er det simpelthen tredje runde. Okay, er du klar? Ja. Så prøver vi. Jeg har aldrig prøvet den her før. Nej, åh, pas på. Nu skal vi lige sætte et nyt target. Nu prøver jeg. Hvorfor var det i midten? Yep. Det
Jeg kan bare ikke ramme. Jeg synes, det er for svært. Ja, den skal det er faktisk sværere, end man tror, det er. Okay, er du klar så? Ja. Jeg synes, du skal tage den helt ude siden der ved stolpen. Okay. Du fik den? Ja. Ved anden ja, det gjorde jeg. Så vandt du. Okay, Reuter han vandt simpelthen, og man kan godt se på mig, at jeg måske har lidt øve over det. Men sådan er det jo. Så nu vil du sige, at der står 2-1 til Reuter. Jamen Reuter, så vandt du jo det hele, altså. Med 1 point. Ja. Jeg er i hvert fald glad for, at jeg fik 1 point i det mindste. Tillykke med det. Tak. Du vandt. Giv mig lige hånden. Jamen. Ja. Tillykke med det, Reuter. Du har vundet. Vundet muligheden for at tømme hele magasinet og se, hvor mange du kan ramme. Jeg er klar på at kigge. Jeg er klar til at gøre det. Det er sådan en rar lyd. Ja, det er mega sådan mega action. Hvor er det her? Er klar? Og min. Ja. Og min. Og min. It's nerf or nothing. It's nerf or nothing. Nej. Wow. Jeg følte bare ikke, den stoppede. Jamen, tusind tak, fordi du gav med, Reuter. Det var godt nok hyggeligt, da. Så fik vi lige skudt med nogle blasters. Oh yeah. Husk derude, I kan stadigvæk deltage i konkurrencen om at være med i en video på min kanal. En nerf duel med mig, plus nerf blasters. Det er en hel del, I kan vinde. Så derfor vil jeg da helt klart anbefale at gå ind og spørge os forældre, om I må få lov til det her. Fordi jeg tror, det kunne være mega grineren, og jeg tror, det bliver en rigtig fed video. Også to sammen. Men igen. Wow. Igen, tusind tak, for du så med. Inden du lige runder alt for meget af, så skal du huske, at du skal rydde op efter mig. Det er jo straffen. Ja, ja. Det må du lige gøre. Men tusind tak, for du så med. Ja. Kan I have det godt. Farvel.